Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til The Danish Potato, den danske kartoffel. Velkommen tilbage til den danske kartoffel her i Farmers Mate 2017, som altid. Det her, det er vores tredje video i dag, og jeg håber selvfølgelig, I synes, det er super fedt, at vi uploader så meget her for tiden. Og hvis I gør det, så må I meget gerne give den her video et kæmpe like. Jeg vil også bare lige sige, at vi har rundet 650 subscribers her på kanalen, så det er sådan set rimelig sindssygt. 650 subscribers pt, så det er sådan, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Det er bare voldsomt. Jeg troede først, at det var noget, der kunne lade sig gøre senere, men det har allerede lade sig gøre sig, kan man sige det? Det ved jeg ikke. Men i hvert fald, jeg er super, super glad for det, og jeg håber selvfølgelig, at I vil blive ved med at se alt det, jeg uploader. Som sagt, så uploader jeg hver eneste dag her på kanalen, fordi jeg synes, det er super grineren. Husk at subscribe til alle jer, der ikke har subscribet endnu, så kan vi nå 700 subscribers inden den her måned er over. Det kunne være super grineren og super fedt, hvis vi kunne nå 700 subscribers. Så meget gerne hjælp mig med det. Og også, hvis I har nogle venner eller sådan noget, så må vi bare snakke til dem og sige til dem, at ham her, han laver nogle YouTube-videoer, og han er faktisk grineren nok. Han er lidt mærkelig, men sådan er det jo en gang imellem. Det tror jeg, vi alle sammen er. Så den her video, det bliver bare en for sjov video. Det må jeg ærligt indrømme. Det er sådan set bare os, der skal i gang med at lave lidt spas, og det gør vi i den her Texas map. Så husk nu at give den her video et kæmpe like. Lad os se, om vi kan få 10 likes. Jeg ved ikke, om I er gået i seng, nogen af jer derude. For I skal jo i skole i morgen tidlig, som det skal man nemlig. Man skal passe sit studie, eller sin læsning, og så videre. Eller skal man, okay, så vi venter lige på her, og vi er klar til at starte ud. Det er ved at være aften her i Texas, Tennessee, Texas. Så jeg ved ikke, hvor mange af jer, der egentlig synes, det kunne være grinerne at komme til USA. Jeg vil i hvert fald mega gerne til USA engang, men det tager altså lidt tid at komme derover og så videre. Den her bil, vi skal bruge til at til simpelthen at lave den her video med, er vores store Mercedes-Benz her. Sådan der, lad os lige fyre op i hende. Sådan der, og så giver den bare noget fuld joint her simpelthen. Det vi egentlig skal lave, det er ude i sådan et mudhole herude. Men jeg vil gerne lige have, at det bliver lidt mere lyst, før at vi kører derude sådan helt 100%. Og nu op, der er meget lys på den her Mercedes-Benz her. Nu kører det forkert vej, kan jeg så se. Men det må meget grine, tror jeg. Jeg tror også, der er et lille mudhole her i den sted. Måske ikke. Det skal vi se. Snap! Der er sammen et hegn her. Ouch. Lad os lige se, om vi kan komme ud på vejen her engang. Det kunne være fint, hvis vi kunne det. Ja, I kan se her, der er lidt mudder her allerede. Wow. Den slider godt allerede der. Det er det, vi gerne vil have, der bør. Ja, det er det, jeg sådan set gerne vil. Jeg ved ikke, om I kan se noget her på grund af lyset. Men det håber jeg selvfølgelig, at I kan. Sådan der. Så giver vi den simpelthen fuld turn her. Fuld turn simpelthen, og derude har vi også lidt mudder, kan jeg se. Wow. Okay, ja. Jamen så, sådan der gik det åbenbart. Jeg ved ikke lige hvorfor. Så må vi bare lige reset tool. Og så hoppe tilbage i den, tænker jeg. Så fyrer vi bare lige op under den en gang til her simpelthen. Det skal da ikke være det der. Det skal da ikke komme an på det der. Så giver vi den en full joint her. Så kører vi sådan set bare lige over markeren endnu en gang. Den her video, den er altså for at lave spas, vil jeg lige sige. Så det er kun for at fejre, at vi har rundet 650 subscribers her på kanalen. Det er super fedt, synes jeg i hvert fald. Rimelig mange familiemedlemmer. Eller Danish Potato Family medlemmer selvfølgelig. Og det er selvfølgelig også det, vi gerne vil have. Jo flere familiemedlemmer, jo bedre. Sådan det er bare. Snap.
tror, det var herovre på den anden side. Ej, det skal bare ikke ske igen, det her. Okay, heldigvis landede den, i orden der. Men herover der har vi sådan en lille... sådan en lille ørken her, simpelthen. Der er godt nok ikke så meget mudder hernede i dag. Au, for kutten af. Okay, nu er meget... Her er sådan okay meget mudder. Men jeg kan se med siden sådan den her 6... Bak. Jeg prøvede altså at bakke der. Det ser ud som om man kører hernede. Wow. Skal jeg da lige for det? Der er altså ikke druknet endnu min bil her. Men der, jeg skal lige lukke for, at der er mudder hernede. Der er rigtig, rigtig meget mudder. Jeg tror, vi kan komme op her engang. Kom nu, 6-hjulstræk, slå til. Det ser godt nok ikke for godt ud her. Nu ruller jeg. Not so good. Men en god nyhed er, at der er lys på vej, kan jeg fortælle jer. Jeg kører simpelthen en anden rute den her gang, for lige at komme et andet sted hen. Andet sted. Altså et andet sted. Fordi at det her, det synes jeg simpelthen, det er for lederen at vende rundt hele tiden. Det kan man ikke rigtig tilbyde sin seere. Se, her har vi også mudret allerede igen. Jeg kan bare se, at bilen den slider bare ind igennem det. Jeg skal lige sige til jer, at det her det er på PC. Så ja, hvis I ikke vidste det selvfølgelig, så er det altså på at vi ser det her. Wow. Den slider mega sygt. Lad os lige prøve at se om vi kan komme op herfra igen. Snilt. Det er som sagt 6-hjulstræk, der er i det her bedste her. Så 100 km i timen igen her. Det går sådan set rimelig vildt, vil jeg sige. Lad os se, om vi kan jump. Mudder. Oh Jesus. Jeg kan ligesom fornemme, at det ikke går så forfærdeligt godt i den her episode her med de her forskellige ting. Okay. Det var bare sådan der, det skal være, tænker jeg. Jeg ved ikke lige hvorfor, men sådan er det nok engang. Jesus, den er godt parkeret her. Sådan en V12 er biturbo. Biturbo, men det er fordi der er bi. Det er fordi der er bier dernede i. Det ved jeg ikke om I vidste. Biturbo, det kan jeg også nogle gange høre på lyden. Det lyder lidt som en bi. Det er lidt specielt, synes jeg. Og også lidt grineren faktisk. Ja. Anyhow, ni hao. Jeg tænker simpelthen, at det her det er det for den her video. Det var som sagt en lille ekstra video her i aften. Og jeg håber selvfølgelig, at I alle sammen har haft en rigtig, rigtig god dag indtil videre. Så ja, der er ikke så meget andet end at sige, at I må have en god aften og sove godt osv. Og husk nu at give den her video et kæmpe like og selvfølgelig subscribe til kanalen, så vi kan nå de her 700 subscribers. Husk at fortælle jeres venner, at jeg laver videoer hver eneste dag her på kanalen. Det må jeg meget gerne gøre. Og så vil jeg bare sige, at vi ses i morgen. Jeg ved ikke, om jeg uploader kl. 9 i morgen, fordi der er jo nogen af jer, der skal i skole.
så der er ikke så mange, der ser den der klokken 9, men det kan godt være, at jeg gør det alligevel. Så jeg vil bare sige endnu en gang en stor tak, fordi I gad at se med. Vi ses senere, eller i morgen. Hej hej, adios amigos.